Rita, og her er Ritas hus. Det hedder Villa Morgengry. Rita, hun er glad for blomster. Rita, hun passer sine blomster godt. Rita bor helt alene i sit hus. Her er Rita. Rita, hun kan klare alting. Hun har også en bamse. Bamsen har en gynge lige uden for hendes køkkenvindue. Rita har også en lille søster. Hun kommer tit på besøg. Lille søsteren hedder Rosa. Her står I ser I Rosa. Hun står i døren og glæder sig til at lege med Rita. Og her er Bamsen, som altid sidder og gynger uden for vinduet og hygger sig. I Ritas køkken har hun en hyggelig spiseplads til hende og Rosa. Hun har også sit køkken, hvor hun kan lave mad. Her har hun stor dejlig steg i ovnen. Og ved siden af i skabet er der tallerkener, og der står også en dejlig dessert parat til hende og Rosa. Hej Rita. Får du snart besøg af Rosa? I Ritas badeværelse er der både bruser og karbad, og der er en stor vaskekumme. Rita, hun er glad for at komme i bad, og hun er også glad for at få børstet tænder. Når hun skal i bad, så mærker hun altid lige først på temperaturen, om det nu passer med det. I Ritas soveværelse har hun selvfølgelig sin seng. Hun har en kommode, og hun har et garderobeskab. Sengen kan hun rigtig godt lide at komme i om aftenen. Så sover hun rigtig dejligt ind til næste morgen. Og næste morgen kan hun så kigge i sit garderobeskab. Åh, der hænger den fine kjole jo. I stuen har Rita en bogreol, og hun har en sofa. Og hun har selvfølgelig en af de mange katte, som ligger derinde også. Rita kan godt lide at sidde og slappe af i sofaen, og måske få læst en lille bog højt. Hun har mange bøger på sin bogreol. Her er Ritas have. Hun har fuglen Plingeling, der sidder i sit bur. Og hun har flere katte også. Rita er vild med katte. Katten er også vild med Plingeling, men det går nu meget godt med dem. De spiser ikke fuglen, for den sidder i et bur.